Er du nybegynder på guitar, så er her tre numre, som er sindssygt gode at starte med. Udover de her tre sange, som jeg altid bruger, når jeg underviser nybegyndere, så viser der lige et par numre her, som kun har én akkord hele vejen igennem sangen. Jeg må være helt ærlig at sige, at jeg plejer faktisk at springe de her sange over, fordi selvom det selvfølgelig er godt at starte med en succesoplevelse, you did it! Congratulations! Så er det måske ikke så udfordrende. Fordelen ved at spille de her sange, og grunden til, at vi gør det i dag med én akkord, det er, at så kan man koncentrere sig om højre hånd eller højrehåndsrytmen, uden at skal tænke over et akkordskema, hvornår er det, jeg skal skifte akkord, sidder fingrene nu rigtigt og sådan noget. Nu er det her jo pædagogitar, og derfor så starter vi med en børnesang, og det er Mester Jakob. Og den spilles med en D-akkord. Den kan spilles med alle mulige andre dur-akkorder også, altså G, A, E, C, eller hvad du nu har lyst til. Men vi spiller med en D-akkord, og D-akkorden, den tager du sådan her med langefingeren på den nederste streng i anden mellemrum, med ringefingeren i tredje mellemrum på den anden tyndeste streng, og pegefingeren på den tredje tyndeste streng i anden mellemrum også. Med vores højre hånd, der rammer vi altså de fire nederste. Og det lyder sådan her. 1, 2, jeg glemte lige at sige, vi spiller bare et slag, hver gang jeg siger et. Så det siger 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mange pædagoger, de kender også den her sang med en lidt anden tekst, og der hedder den Hvor er Sofus? Hvis man spiller en C-akkord, så kan man spille sammen med ABC'erne. C er en lidt svær akkord, og den er faktisk ikke særlig begynderagtig. Vi skal prøve en ny børnesang, og den her gang er det med en mol-akkord. Det er nemlig, jeg har fanget mig en myg, og vi spiller en E-mol-akkord. E-mol, det må nok siges, at være den allerletteste akkord. Der er kun to fingre, ingenting på den tykke streng, på den anden tykkeste og den tredje tykkeste, dem der hedder A og D, der skal vi have en finger i andet bånd. Og her er det alle strengene, man skal ramme. Det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og her er det altså, hvis du synes, det her er for let, så kan du udfordre dig selv ved at sætte højrehåndsrytmen på, så du siger. Man kan selvfølgelig skifte akkorden ud med andre mol-akkorder, alt efter hvorhen man synes, den er god at synge. Det kunne fx være A-mol eller D-mol, som er lidt sværere. Hvis du spiller en A-mol-akkord og sætter en capo i anden bånd, så kan du spille sammen med Albertes version af sangen, som der er et link til i beskrivelsen nedenfor. Nu skal vi til det. Den sang, som jeg altid starter med at spille med nybegynderelever, det er Se den lille kattekilling. Og det var faktisk også den første sang, som jeg nogensinde lavede en video til her på YouTube for mange år siden. Den sang, den er helt perfekt at starte med af flere årsager. For det første, så er det en sang, som langt de fleste de kender. Og det er altså en fordel, at man måske, selvom man ikke ved noget om musik, at man kan høre, det her det lyder rigtigt, eller det lyder da vist helt forkert. Det kan man ikke så godt, hvis det er en sang, man aldrig har hørt før. For det andet, så har den kun to akkorder. I den tonart, jeg spiller i, er det D og A7. Det kunne være alle mulige andre også. Den har også rigtig lang tid på hver akkord, så der er ingen stress. Man spiller tre takter på den første, og så fire på den næste. Så ingen hurtig akkordskift. Også en stor fordel. Og så er det faktisk ret let at høre, hvornår man skal skifte, fordi det passer nemlig med teksten med enderimene. Så en rigtig god begyndersang. Hvis du synes, det er meget svært at spille de her to akkorder, så findes der mange flere numre, der kun har to akkorder. Men for langt de fleste, så er de faktisk klar til en ny udfordring og en ny akkord. Og det er selvfølgelig G-akkorden. No! God, please, no! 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 No!
Det nummer, vi skal spille, det er en voksensang. Det er altså en, man faktisk kan høre i radioen. Det er nemlig Sunflower med Post Malone. Det er igen et rigtig godt nummer af flere årsager. Der er en ny akkord, G-akkorden. Der er faktisk to, men E-mol-akkorden vil jeg ikke betragte som en ny akkord. For det første kan det være, at du har spillet Jeg har fanget mig en myg. Og for det andet, så er den så nem i forhold til G-akkorden, at det er ligesom G-akkorden fokus er på. G-akkorden er svær, og lad nu være med at bruge snyde G. That's cheating. Øv den rigtige G. Du kan lige så godt få den lært fra starten af. Den lyder bedre, og det er den rigtige G. Fordelen ved Sunflower, det er, for det første er der kun tre akkorder. Det har en meget lidt rækkefølge. D, G, E-mol, G. Så hver anden gang er det altså G-akkorden, så hvis man er i tvivl, kan man altid bare gætte på den. Der er to takter på hver, og et stille og roligt tempo, så igen, ingen stress. Og så er der endnu en fordel her. Man kan faktisk spille sammen med originalen, uden at skal have kabel på. Og den sidste fordel er, at hvis man kender nummeret i forvejen, så føles det som en rigtig sang. Nu skal vi til den sidste sang på listen, og det er også en udenlandsk sang. Det er You Belong With Me med Taylor Swift. Og ikke nok med, at det her det er et voksen nummer, en rigtig sang, man kan høre i radioen, så er det faktisk også et virkelig godt nummer. Hvis du vil spille med originalen, skal du have en kabo i fjerde bånd. Det her nummer det har de samme fire akkorder igen, dine yndlingsakkorder nu, men det har faktisk også lidt forskellige niveauer. Verset og omkvædet det har rigtig god tid på hver, der er to takter på hver akkord. Så kommer der en bro med nogle lidt hurtigere skift og en lidt anden rækkefølge, men stadigvæk de samme akkorder. Og hvis man synes, det er for let her, så kan man i stedet for bare at spille et slag på hver akkord, så kan man sætte lejrbålsrytmen på. Jeg har lavet en video her, du kan tjekke ud. De her sange, synes jeg, er fuldstændig perfekte at starte med, når man skal introduceres til at spille guitar. Hvis du har en sang eller sidder med et nummer, som du tænker, det burde han have på listen, så vil jeg meget gerne høre det, så skriv endelig en kommentar. Og jeg er selvfølgelig også nysgerrig på, hvad den første sang, du lærte at spille, det var. Smid en kommentar, tryk på like-knappen, og selvfølgelig tak fordi, at du kiggede med.